Velkommen til denne tekniske guide om Lenovo Legion 5. Vi er Kelatos Informática, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din Lenovo Legion 5 ikke tænder, kan det være frustrerende og forstyrrende. Dette problem kan skyldes forskellige faktorer, såsom en defekt strømforsyning, beskadigede komponenter eller endda et problem med bundkortet. Hvis det ikke bliver løst hurtigt, kan det føre til yderligere skader og dyre reparationer. Til reparationen har du brug for følgende værktøj: en stjernes kronerue, en flad kroneruetrækker, en antistatisk håndledsrem, samt et sæt nye S-kroneruer og eventuelt en ny strømforsyning. For at åbne din Lenovo Legion 5 sikkert, skal du starte med at fjerne alle S-kroneruer fra bunden af enheden. Sørg for at bruge den rigtige størrelse stjernes kronerue for ikke at beskadige S-kroneruerne. Når alle S-kroneruerne er fjernet, skal du forsigtigt løfte bunden af enheden af. Du skal muligvis bruge en flad kroneruetrækker til at løsne kanten. Når enheden er åben, skal du lokalisere strømforsyningsborden og bundkortet, da det ofte er her problemet ligger. Hvis strømforsyningen ikke leverer strøm, kan du teste den med en multimeter for at bekronerifte, at den fungerer korrekt. For at udskifte den defekte komponent, skal du forsigtigt trække stikket ud fra bundkortet og fjerne S-kroneruerne, der holder strømforsyningen på plads. Husk at bruge den antistatiske håndledsrem for at undgå statisk elektricitet. Når du har fjernet den defekte komponent, skal du installere den nye ved blot at følge de samme trin i omvendt rækkefølge. Sørg for, at alle kabler er korrekt tilsluttet, og at du strammer S-kroneruerne forsigtigt uden at overbelaste dem. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når du har samlet enheden igen, skal du tænde den for at kontrollere, at alt fungerer korrekt. Det er vigtigt at teste enheden grundigt efter reparationen for at sikre, at der ikke er yderligere problemer. For at undgå, at dette problem opstår igen, anbefales det at holde din enhed ren og fri for støv, samt at bruge en stabil strømforsyning. Regelmæssig vedligeholdelse kan også hjælpe med at forlænge levetiden på din enhed. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.